Her har vi Daniel, tempo 20. Og der kommer nogle tal på her lige om lidt. Lad os prøve at kigge lidt nærmere på, hvad det er, Daniel han gør, og hvad han kan forbedre sig på her. Vi har i hvert fald noget timingseffektivitet, der ligger i midten af roerne i projektet. En sædeeffektivitet, der ligger sådan nogle over middel. Samlet set så er der altså lidt forbedringsmuligheder her. Og rent styrkemæssigt, der ligger du faktisk ret pænt i forhold til watt per kilo. Så det er ikke der, du skal gøre så meget. Til gengæld så er der noget timing, vi skal kigge på her. Jeg prøver at bladre tilbage og se på, hvad der sker her. Der er noget med noget vinkel her også, jeg lige har tegnet ind. Og timeren den starter her, og jeg ser på, hvor lang tid det egentlig tager, før det hvide mærke er dækket. Det tager 32 sekunder i det her tilfælde her. Det andet stykke video jeg har, der er lidt mere, tror jeg, fordi i gennemsnit er der 33,5 millisekund til vandet. Så den vinkel, jeg tror, vi skal tale lidt om her. Nu skal jeg lige prøve at se, om der er. Ja, det er lige før, at du også kan have gavn af at sætte din sko en lille smule op, så hælen kommer længere op. Til gengæld, så er den her vinkel her, den er vigtig, fordi der vil jeg faktisk gerne have, at i stedet for at du rejser dig op i ryggen på den måde her, så vil jeg gerne have, at det faktisk er, du sidder i den her position. Til gengæld så skal dine arme løfte sig. Den arme skal kan ikke få det er den. Dine arme skal løfte sig op på den her måde i stedet for. Hen imod indsatsen. Det vil få dig til at komme hurtigere til vandet og få en væsentlig bedre effektivitet på det sæde også. Så det er altså det, du skal arbejde med, Daniel. Det er at komme frem mod indsatsen her. Jeg kan se her, at køre hen her. Så dykker du med oven her. Du kan se, hvad der sker her. Hænderne går ned i båden. Der vil jeg gerne have, at du kører fremad i stedet for. Så kommer der automatisk til dig på.